og velkommen til en ny serie i FIFA Ultimate Team, jeg vil begynde på. Det handler om, at vi skal prøve at komme i division, og så samtidig få et fuldt Aston Villa hold. Indtil videre har jeg 2 spillere. Jeg har Villar og Broray. Det hold, vi skal spille med, er bare mit fitnesshold. Men når vi får et fuldt Aston Villa hold, så spiller vi med det. Lad os komme i gang. Jeg kommer tilbage, når jeg får en modstander. Så fandt jeg en modstander. Så nu skal vi bare teste ham. Han har et okay hold. Ja, synes jeg. Han har nogle gode spillere. Cavani, Hulk, Nasri, Thiago Silva, David Luiz, Cech. Sådan nogle, de er ret gode. Okay, lad os komme i gang. Så vi har en chance her allerede fra start. Men hold nu kæft, men jeg havde det spil. Okay, han valgte så at pause den. Forstår jeg ikke. Så bliver vi nødt til at vinde. Okay. Skal tage den. Okay, han har stor chancen her. Nej. What? No. Han var offside. Okay, lad os komme i gang. Han er offside igen, åbenbart. Han er god til at offside ham her. Nej. Ja. Nej. Nej. Kan jeg også få at tage den der? Kan ikke nødt? Ja, godt nok. Nej. Godt. Nej. Så. Nej. Hvor har de sådan en dårlig touch. Okay, vi har sådan en chance her. Men vi mistede den. Vi har en stadig heroppe. Ikke vel første gang. Kan jeg? Okay. Tror jeg, vi kan vinde? Ja, det tror jeg. Så. Nu er han... Ej.
Okay, vi spiller så godt her. Men selvfølgelig, når jeg er op der, så får han den ikke. Okay, han har et hjørne. Nej. Hulk. Så laver han også. For helvede. Hvorfor skal det altid ske? Der står 1-0 til ham. Stille rundt. Nej, han har en chance. Fuck. Godt reddet. Hold kæft, det var godt reddet det der. Men jeg er bare ikke så godt kastet ud. Okay, vi kan spille os igennem her. Vi trækker ind. Han får næsten ind. Nej. Hvor er det tæt på. Han er fejl. Skal vi tage bolden? Tag bolden. Spil til ham. Power den ind. Nej. Okay, vi kan være herude på kanten. Nej. Fuck. Okay. Kan vi forsvar ikke tage den der? Godt. Okay, vi har en chance. Hold kæft, de der afleveringer der. Jeg har ikke lært at aflevere ordentligt, eller hvad? Og nu skal den se ind. Så jeg kan skyde den ind. Hæt den ind. Nej. Hvorfor skal de altid ske det her? Og så kommer han ind over. Og scorer han. Nej, det gør han sgu ikke. Det gør han sgu ikke. Så, 1-2 her. Nej. Pis. Nu er der halvleg. Ja, halvleg. Han holder i gang. Oh my god. Hulk igen også. Okay, jeg fik et hjørne her. Måske kan vi hætte den ind. Nej, okay, hold kæft, det var dårligt. Okay, vi har stadig bolden herude. Pis. Nej. Okay, han er fri. Han kan godt løbe igennem her. Og han kommer igennem. Men jeg kan nå det. Nej, ikke Hulk igen. For helvede. Nej. Yes, han brændt. Han skød skål over. Godt. Hit. Sådan. Okay. Hvorfor er der ikke nogen, der kommer løbende? Han er helt fri. Så afleverer han forkert. Okay. Prøv at lave sideskift, så man kan nå den. Han kan ikke nå.
Okay, han valgte at pause den. Eller det gjorde jeg. Det skulle lige noget. Men jeg havde altså en chance her. Det har jeg nok stadigvæk. Okay, kan vi komme? Kan vi lave noget godt her? Kan han skyde den ind? Nej! Så tæt på. Okay, vi får et hjørne. Vi får et hjørne. Jeg laver sådan en udskiftning. Okay, jeg prøver at lægge den ind over. Eller jeg lægger den ind over. Hold kæft, det var et dårligt hovedsted. Okay, han så lige scoret 2 mål nu. Så det står 4-0 til ham. Nej, han scorer sikkert igen. Tak. Nej. Vi har bolden her. Kom så. Kom nu. En hernede. Ikke alligevel. Der. Løb. Sådan ind. Nej. Okay. Prøv at komme igennem. Kan jeg ikke rigtigt? Jo, okay, vi har bolden. Sådan. Han løber derud. Sådan. Det er godt, det der. Hvad fanden er det for en aflevering? Kom nu. Nej. Nej. Okay. Nej. Jeg var godt. Okay, kom så. Nu skal vi score et mål mere. Nej, så kommer jeg til. What? Nej. Kom, vi har bolden her. Nej, hvad laver jeg? Jeg spiller simpelthen dårligt at gøre. Nej. Jeg godt rødt. Okay, den der kamp, vi spillede, den endte så 4-0. Vi har 2.100 kroner. Så nu går vi ud og køber nogle flere Aston Villa-spillere. Aston Villa. Hvad kan vi købe? Og vi køber selvfølgelig Monsteret. Benteke. Men først skal vi se den billigste. Okay, 2.100. Måske 1.100 kan måske også. Måske 1.000. Okay, 1.100 burde han godt være en af. For der er mange. Og vi skal lige finde den med mest kontrakter. Der er ikke flere her. Okay, det her er nok den med flest kontrakter. 11. Han køber vi. Okay. Ham sætter vi ind. Nå, ja, okay. Sætter ham her. Glæder mig fandme til vi er færdige med når vi har lavet hele holdet. Skal vi lige have en venstre midt. Er der ikke nogen venstre midt? Jo, det er der. Den er bare lidt for dyr. Så jeg tror, vi køber en højre midt.
Selvom de ikke har en i guld. Nej, okay, det havde de ikke. Okay, en højre midt her. Så tager ham her. Det gør vi. Ham køber vi. Okay, nu ser vores Aston Villa hold så sådan her ud. Vi har 4 spillere. Vi har Benteke. Ham gider sgu ikke prøve. Har vi Brewery og Villar. Ja, Villar. Nå. Det var det for i dag, folkens. Tak for at I så med. Like og subscribe. Og jeg er ude.